Det er dyrt at sende luft. Derfor er det smart med denne type flexkasse. Så behøver du ikke at have så mange størrelser liggende på lager. Den her type kasse og størrelse kan nemt blive til den her størrelse. Og nu skal jeg vise jer hvordan. Kassen foldes i bunden. Og her er det tydeligt at se, hvilke foldemærker der er. Den kan foldes herned til, men den kan også foldes herned til. Du skærer derfor nemt ned til den næste fold. Sådan der. Og i den anden side. Og den kan nu foldes ned til den næste fold. Sådan får du enkelt en mindre kasse. Men ønsker du en større kasse, så har vi dem også i mange forskellige størrelser. Vi har dem i lidt større, som kan gøres til en mindre kasse. Du kan også få en i en helt stor størrelse. Lomax, det var nemt.